alle sammen, og velkommen til den her video. Vi har lavet den her video om 1000 gange. Det var meningen, vi skulle starte hjemmefra, hvor vi gik ned og handlede, men det blev sgu lige lidt omvendt. Vi har lige været ude og handle bacon, boller og lidt milk. Så det var vildt irriterende. Jeg kom til at stoppe videoen midt i det hele, så jeg fik ikke den video med. Og vi har Paul og Maria med. Paul er en lidt mystisk ting. Jeg filmer ikke dig. Klammer. Og vi er nødt til at skal på vej hjemme, fordi vi skal hjem til Maria også. Fordi vi skal, vi skal have hendes ting med, for vi skal sove noget i vores båd. Mega fedt. Ja, men vi skal først lige hjem og sådan lige, det ved jeg faktisk ikke. Vi skal lige vente på, at hun kommer hjem, fordi skulle vi sætte den. Så fedt. Det er hårdt, det var ud over det hele, altså. Shit, my life. Sådan. Så lidt modvand, men ellers så vlogger vi lige på vej hjem. Og ellers, ja, det gør vi. Og så tager jeg også en roomtur ind i min båd. Ind i vores båd. Fordi at det er en båd. Men det kunne måske, ellers så vlogger vi lidt derindefra. Det ved jeg ikke helt. Det kommer lige an på, hvordan det er. Nu skal Paul lige forbi, så jeg slukker lige videoen. Så jeg skal lige med igen. Det var lige Emil, Paul, der skulle forbi. Paul Emilsen. Det er derfor, jeg kom til at kalde ham Emil. For nogle gange kalder vi ham bare det, men han hedder rigtig Paul. Info. Dårlig info. Ja, men ellers går vi bare her med min hund, Carla. Er det rigtigt? Kan du sige hej til kameraet? Nej, ikke ud på vejen, Carla. Kom, Carla. Vi kommer lige til at gå ud på vejen. Carla, kom. Åh, for fanden. Kom, Carla. Kan du lige komme med? Wow, ja. Ja. Nå, men ja. Jeg tror, vi skal også lige hjem og hente nogle ting til... hold nu kæft. Vi skal også lige hjem til Maria og hente nogle ting, fordi hun skal sove noget på båden sammen med mig. Så vi skal lige have en dyne og sådan noget med. Men ellers har vi ikke rigtig nogen planer. Ja, jeg ved faktisk ikke, hvad den her video skal hedde. For vi er bare ude, og vi har været ude at handle. Så jeg har lyst til at vlogge, så gjorde jeg det. Og den anden, den tror jeg kommer til at hedde roomtur i båden, tror jeg. Jeg ved det ikke helt. Jeg ved ikke, om jeg siger det rigtigt. Jeg kan aldrig finde ud af at udtale det. Det er så pisse irriterende. Men det tror jeg, den hedder. Den her, den ved jeg ikke helt. Ja. Ude at handle, Rema 1000. Haha. Der kom lige en masse mennesker. Og når jeg mener masse, så var de 5. Så er der Maria bagude, ikke? Nej, kan jeg ikke. Min hund kan godt lide at gå på vejen. Ej, det lyder skræmmende. Ej, det kan hun ikke, vel, Mutte? Nej. Hvad? Ikke dig. Hunden. Hvad fanden? Ja, Paul Emilsen. Han er 100 meter fremad. Ja, fordi han kan løbehjul, fordi han har en skade i sin fod. Den er helt blå. Lækkert. Ja, lækkert. Ej, jeg havde også set den så klam. Både fordi den lugter og fordi den er helt blå. Yes. Der går allerede 4 minutter. Jesus. Vi er nødt til at... jeg ved sgu ikke, hvad vi skal vlogge om. Hvad skal vi fortælle? Det ved jeg ikke. Har du noget fortælskamera? Sådan her for... Eller hvis I bare skriver, at den video, vi optog før, så skal I bare skrive, at den skal også op. Det kan også Ronja. Not. Det skal den ikke. Okay, hvis den har får, hvor mange likes? Får den sgu da aldrig. 500. Nej. 100. Hvis den har får 100 likes, eller hvad skal vi sige? Jo, 150 likes. Hvis den får over 100 likes, den her, eller 100, så vil mig og Maria lave en tysk slik video, altså en taste test. Det ved jeg ikke. Emil, han er Emilsen.
Han er væk. Jeg kalder ham altid bare Emil, for Paul, det er så grimt. Men ja, så vil vi lave en tysk taste-test, mig og Maria, for vi skal i Tyskland her på mandag, mig, min mor og min mormor. Ja, så til Tyrkiet. ja, Tyrkisk-tysk. slik, hvis den får 100 eller over 100 likes. Og det kan godt være, den kommer op på begge vores kanaler. Ja, så husk også at komme ind og abonnere den her kanal, og subscribe nede under og give det et stort like, hvis I kunne lide videoen. Og det samme gør jeg ved Marias kanal. Hun hedder Maria Vartov. Og Vartov, det staves. Vi skriver det bare ned i beskrivelsen. Nej, det gider vi ikke. Kom. W-A-R-T-H-O. T-O-H, et eller andet. Ja, det skal I bare skrive, så kom ind på hendes kanal. Så ja. Men ellers må I have det super fucking fedt. Jeg tænker, vi vlogger lidt, når vi kommer hjem igen. Men jeg tror, det her det var alt for den her video. Ja, så ses vi bare i min næste video. Hej hej. Ej, okay. Hallo, seriøst. Jeg er nødt til at lægge maden, for jeg kan sige ordentligt farvel. Vi ses.